Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følge mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så er det tirsdag. Og jeg tænkte, at hvorfor ikke at lave, hvad jeg laver om tirsdagen. Jeg tror faktisk, jeg har lavet, ja det har jeg. Nu er jeg tænker mig om, jeg har lavet en video, hvad jeg laver om tirsdagen. Nej, det var mandag. Tirsdag går jeg ud og handler. Og måske gøre lidt rent, det tror jeg ikke, jeg skal gøre i dag. Men I kan få lov til at se, hvordan jeg har lavet lidt af dagen og sådan ting. Og det er faktisk ikke noget, jeg altid gør. Men jeg synes, det kunne være hyggeligt at se, hvad jeg laver om tirsdag. Hvis jeg skal lave en video, hvor jeg skal lave, hvad jeg laver hele ugen, så bliver det nok en lang video, hvor jeg skal klippe rigtig meget. Så, men vi starter her i køkkenet. Fordi at min skab kan holde min telefon. Det er genialt. Og vi skal ud og handle, og jeg skal have en pakke. Og jeg skal vist lave noget video til min YouTube-kanal med Power Rangers for en lille smukkik også. Og det jeg skal have til min aftensmad, det er noget fra HelloFresh. Noget jeg har haft, hvor jeg kan bruge det igen. Og det er ikke noget reklame, det er bare noget jeg skal selv hente lidt til. Og det første jeg skal have, det hedder japansk svine- og kalvekødstaco. Det er en af dagene, men så skal jeg have asiatisk rejtaco. Ja, men det er fordi, så sparer jeg nogle penge ved den første. Så jeg skal ikke købe. Så tænker jeg, jamen, så kan jeg bruge noget af de ting, jeg har købt, og så bruge igen. Men denne gang det med rej i stedet for oksekød. Eller svine-kalvekødstaco. Og den anden er jo sojamarineret svinekød. Har jeg tænkt mig? Og den sidste er saftig æbleburger. Ja, det er lækkert. Og jeg har faktisk allerede nogle boller, som bare skal bruges. Ja, og jeg tror også, jeg har nogle andre ting, jeg sparer. Jeg har også lidt sesamfrø, jeg kan spare lidt, fordi det skal jeg købe. Så jeg synes, vi skulle tage og gå i gang, eller jeg skal gå i gang med at komme i tøj, ikke alt tøj, men sko, ud i regnvejret, og så handle og hænge min pakke, som er også nede i Superbrugsen i Kolding, tæt på 360, hvis I kender det, og det handler jeg ret ofte. Og så, det kan jo være en sjov eller kedelig video, jeg er i gang med, men det bliver spændende, så ja, kom. Så skal der også laves en fødselsdagshilsen til en, der hedder Sander, som en af mine TikToker-fans, tror jeg. En, der hedder Thor, han sagde, om jeg kunne lave en fødselsdagshilsen til en, der hedder Sander. Og det tænker jeg, vil gøre nu. Men jeg skulle lave en fed intro og en fødselsdagshilsen. Men jeg tænker ikke, jeg skal bare have sådan en regulært t-shirt på, så jeg skal hen og finde min Wicked Mantis t-shirt og lave en fed scene til ham. Jeg ved ikke, om jeg skal lave noget fed screen et til ham og lave sådan en fed puff fødselsdags et eller andet. Det finder jeg lige ud af, eller så laver jeg bare en normal fødselsdagshilsen, og så er det det. Så, men det finder jeg ud af. Men det skal jeg også have noget at lave, da jeg sender til ham på mail. Så det bliver rigtig hyggeligt at lave. Og som I kan se, er jeg ret i gang med at lave nogle serier og green screen i en stue. Det kunne ikke være, fordi jeg skulle. Nu får jeg lige at vide, at en rumvæsen har været til en eller anden planet, går ind i hans rumskib, og så går han igennem, og så skal han flette og flyve og alt muligt. Så det er det, der sker. Så det glæder mig faktisk til at blive færdig. Jeg ville have spurgt Juba, om han kunne komme i dag og lave en eller anden scene, men jeg tror, han er i Aarhus, for jeg havde set på Snap, han skrev. Så det ville jeg ikke forstyrre ham med. Men ellers så synes jeg, skal gå i gang med dagen med at lave en fødselsdagshilsen, så jeg ikke glemmer det og sende til ham. Ja. Hej Sander! Tillykke med fødselsdagen! Jeg tænkte, du skulle have en fødselsdagshilsen fra selve Wicked Mantis! Woo! Ja! Hej og velkommen her til den her fødselsdagshilsen. Så, jeg vil give dig et fødselsdagshilsen til dig. Og jeg kan takke for Thor, han skrev ind på mig, til mig i TikTok, og tænker, at jeg skulle lave en fødselsdagshilsen til dig. Så det vil jeg gøre, og jeg synes, det er super fedt, at du fylder år, og
og at du skal have en fantastisk dag her den 10. Og jeg kan kun ønske dig en fantastisk dag, og håber du får nogle gode gaver, god selskab, og det ved jeg, det gør du, og ja, men så får du også selvfølgelig en hilsen fra mig. Og ja, ellers havde jeg ellers planer om at lave lidt fancy med fødselsdag og alt det, men det kræver, at jeg skal reagere rigtig meget, men jeg tænkte, nej, jeg laver bare den her til dig. Så jeg vil sige tak fordi, at til Thor, at han skrev til mig, at jeg skulle lave en fødselsdagshilsen til dig, Sander, og du må have en fantastisk dag. Og jeg vil tillykke med fødselsdagen endnu en gang fra mig til dig. Og så ses vi nok, når jeg laver live på TikTok, eller når jeg laver video på YouTube, eller et eller andet. Til vi ses, og god dag. Hej hej. Så sidder jeg lige her og spiller lidt Call of Duty Black Ops 3. Og den er jeg så, spiller jeg med PlayStation 4, eller PlayStation 5. Og så får jeg lige en af de her gode Asian box med Penang curry chicken with jasmin ris. Og det er fra Spicefield, det er ikke reklamering. Og så får jeg også lige en kop kaffe, og så går jeg ud og henter min pakke bagefter. Jeg tror, jeg henter min pakke først. Jeg ved ikke, hvad for en række. Jo, jeg tror, jeg henter min pakke først, for det er jo der, man starter, der hvor jeg bor. Og ja, slapper af, og vi går i gang med at gøre de ting, jeg skal gøres. Og jeg har lavet en fødselsdagshilsen. Og ja, så det bliver rigtig hyggeligt. Så er man på vej ud at handle, og man har sin rullemarie med. Det er så nemt, det her. Så skal man ikke til at bære på bæreposer og gøre alt muligt muskuløse ting. Men jeg skal ned i Superbrugsen, eller 360, og lige handle lidt for. Og så, ja, jeg har jo en DOS-seddel, eller sådan en madseddel, som jeg har på min telefon, som jeg kan se, hvad jeg skal handle ind til, og det plejer jeg at bruge. Så det glæder mig rigtig meget til at handle ind og lave noget god mad. Så jeg skal i hvert fald have noget æbleburger, som jeg har faktisk oksekød til. Jeg skal bare lave farsen om igen, og så putte æbler i mos, det tror jeg, det er sådan, det er. Og så laver jeg sådan en lækker, en god, saftig æbleburger.
så har jeg været ude at handle og på vej hjem. Og jeg har også sendt min pakke. Så ja, jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er lige nu. Jeg skal lige se. Kan man det ikke? Nej, det kan jeg ikke engang. Men jeg tror, den er ved at være 16, et eller andet. Og jeg skal også hjem og redigere videoer og lave lidt til min YouTube-kanal, som er en glæde. Jeg glæder mig til at blive færdig med, håber jeg. Ellers så går den på afslapning og spiller lidt PlayStation, Call of Duty. Måske sammen med mine kammerater, så det kunne være rigtig nice at hygge sammen med dem. Eller ham. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer med ind og spiller. Så ja. Yeah. Så er man kommet hjem, og klokken er allerede 17.16. Og jeg tror, det var mindre. Men ja, jeg har fået pakket ud. Og den sidste, jeg mangler, det er den her. Og jeg tænkte, vi skal se, hvad jeg har fået skaffet mig. Som er måske ligegyldig for jer eller for nogen. Fordi jeg er begyndt at spille Call of Duty i min YouTube-kanal. Og jeg starter jo for det første. Og når jeg når det til, så skal jeg spille alle igennem, undtagen nogle af dem, som er DS-udgave og Switch og alt det der, eller ikke Switch, det ved jeg ikke. Men i hvert fald dem, jeg ikke kan spille så meget af. Jeg ved ikke, hvad sådan har jeg fået. What? Jeg har bestilt Call of Duty Ghost, men ikke ud af det. Jeg fik et stykke slik. Et lille stykke karamel, og jeg siger tusind tak. Og jeg ved faktisk ikke, om man kender til Wicked Mantis, men I kan faktisk lige få lov til at se her. Der står faktisk Martin Andresen, Wicked Mantis. Og det er faktisk rigtig, rigtig nice. Og jeg ved ikke, om man kender til, at jeg var Wicked Mantis, men jeg fik et stykke slik. Tak skal du have for køberen. Så den vil jeg nyde nu. Jeg ved godt, jeg skal snart have aften, så det skal jeg faktisk lave den uge, hvis det skal passe med. Jeg skal være færdig med kl. 18, for jeg skal lave æbleburger. Og det jeg allerede har købt i forvejen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg købte det her. Det var langt til siden, men det har været frost i dag, men nu er det lidt optøet. Og det er... jeg skal lave æblebøg ud af dem her, hvor jeg skal forme dem og rive æblerne. Og så mose det sammen, og så forme det som to bøffer igen. Så det passer til det her. Jeg håber ikke, de her blevet for gamle, men det tror jeg lige, det går. Så det vil jeg gå i gang med. Så jeg ved ikke, om jeg vil lave en live på TikTok, eller gøre det her. Jeg tror... jeg laver en video med min kamera, samtidig med, at jeg laver TikTok. Synes ikke, det var en god idé. Så er jeg hoppet over på mit videokamera, og det er sådan, kører, som det skal. Og jeg går i gang med mit telefon, som står der med min lader, fordi der ikke er så meget strøm. Og så går jeg i gang med at lave æbleburger. Ja, det gør jeg simpelthen, fordi jeg har jo opskriften lige her. Det hedder saftig æbleburger fra Hello Fresh. Og den skal jeg lave. Den er rigtig lækker. Ja. Så der skal vi jo i hvert fald lave de der ingredienser. Vi skal have kartofler med, og løg, og æble, panko, der har jeg. Revet mozzarella. Og det har jeg glemt. Nå, vi putter noget andet ost i stedet for. Og så bricoseboller, men det tager jeg. Det der fuldkornsboller. Mayonnaise, hakket svinekalvekød, der har jeg også. Eller har jeg ikke, jeg bruger bare... det her, så, og rucola, det lyder som nemt. Jeg har jo lavet det før, så lad mig gå i gang med TikTok live. Ja, nu står jeg i køkkenet, men jeg er ikke selv. Jeg har TikTok live ser med, og jeg ved faktisk ikke halvdelen af dem, der ser med. Jeg ved måske nogle af dem, men det er rigtig hyggeligt, fordi at, jeg fortalte jer, at jeg skulle til at lave æbleburger. Og der har jeg gæster med i dag, det er TikTok, ser. Og det skal vi lave hele dagen. Eller hele dagen i dag, men hele aften. Hvor at, eller ikke hele aften, jeg skal også spise. Men jeg skal ikke være i køkkenet hele dagen. I hvert fald mest af aftenen, hvor jeg skal lave mad, spise og gøre de ting. Så jeg synes, jeg skulle gå i gang med
og finde de ting, jeg skal bruge. Og hils gerne på jer selv, hvis I også er på YouTube. Hvis I også er på YouTube, så kommer jeg også til at se den video. Så husk at følge mig også på YouTube, for jeg er snart på 1000 abonnenter. Takket være jer. Og så jeg synes, vi skulle tage at gå i gang. Så lad os get it on. Ja. Rucola. Og ost. Det var ikke den ost, jeg skulle bruge, men det er fint nok. Og så skulle vi have æbler. Og vi skulle have panko. Det skulle jeg gerne have. Her har jeg også. Lige her. Og hvad skulle jeg have? Mayonnaise, det har jeg også. Den er her. Den her fine mayonnaise, jeg skulle bruge. Bollerne, de er her. Og løg. Det skal bare have. Jeg tror, sådan en fin løg er godt nok til en enkelt mand som mig. Og så tror jeg faktisk, det er det, nu kan jeg gå i gang med. Og gå i gang, der står i hvert fald, at jeg skal starte. Tænd ovnen på 240 og eller 220 varmluft. Så det gør jeg nu. Vanvittigt stor køkken, så jeg må udnytte så meget køkkenplads, jeg har her. Og hvad jeg skal starte ud, det er at bage fritterne, skære kartoflerne, udskrælle og fordele dem på bagepladen med bagepapir, drøb en smule olivenolie, krydre med nips salt og peber og vend sammen. Okay, olie har jeg så glemt. Jeg ved ikke, om jeg har olie tilbage. Nej, det har jeg ikke. Det er ikke så godt. Det har jeg glemt. Nå, pyt med det. Så må vi gøre noget helt andet i stedet for. Så må vi undlade, hedder det så.
endelig blev jeg færdig med min æbleburger. Og skål! Som I nok kan se på min video, at det blev rigtig godt og lækkert. Og masser af pomfritter og grøntsager, rucola. Det er det eneste grøntsager. Og så løg. Karamelliseret løg. Og det var det er rigtig lækkert, for jeg har lært det et par gange nu. Og det er mig og stjernens favorit, som hun har også været med i nogle videoer, men det er ikke så tit. Rigtig, rigtig lækkert det her. Så jeg glæder mig til at dykke ned i det, som jeg skal gøre nu. Men når det er en burger, så må man gerne tage den med hånden. Så det gør jeg. Den er god. Rigtig god. Og det er den med chilimajer på. Det er rigtig lækker. Pomfritterne er også blevet rigtig gode. Måske skulle man prøve at lave en pæreburger. Eller en bananburger, hvis du skulle det. Eller en ferskenburger. Der er ikke andet end bare at prøve sig frem, jo. Og du kan sikkert godt finde opskriften inde på HelloFresh. Eller bare skrive æbleburger opskrift. Så kommer det nok frem. Så, rigtig lækker. Men jeg skriver i beskrivelsen inde på YouTube hernede. Så I kan selv finde det, eller lave den selv. Nå, det var så det med maden. Nu skal vi i gang med at spille Call of Duty sammen med min kammerat Juba. Og det glæder jeg mig til, så lad os spole fremad. Hej, jeg må lige afbryde lidt. Fordi at jeg er blevet hældt chili mayo ned over mig. Undskyld på forhånd. Hæld vand på ham. Nej, jeg har en bedre idé. Hvad har du en bedre idé? Ej, Twyla, det gør du ikke. Det gør du ikke. Ej, Twyla, jeg skal ikke have cola på mig. Tak. Nu har jeg lige fået cola ned over mig, på grund af fejl. Jeg synes lige, det var en bedre idé ikke at have vand, men jeg skulle lige have cola over på mig. Ej, Twilight for helvede. Du skal jo gøre alt, hvad de skriver, vel? Ej, blev du våd? Nej, kun nej. Jeg har lige været i bad også. Heldigvis var det Cola Zero, så der er ikke så noget meget vanvittigt sukker i. Der er kun sukkerarter i, så det håber jeg, mit hår kan tåle. Jeg er ikke nu at blive skaldet og gråhåret af det, fordi det fjerner kuløren på min hårfarve. Eller hårfarve. Mit hår, så jeg bliver grå i stedet for sort. Ej, Twilight. Det er jo over det hele også på min... Nå, min forklæde, det gør sgu heller ikke noget. Hvad er der? Jeg har en bedre idé. Hvad har du af bedre idé? Der! Hvad vil jeg skal putte der oven på ham? Nej, det gør du ikke, Twilight. Er du klar over det? Så skal jeg i rigtig hvad? Du kommer til at dufte lidt mayo og chili. Nej, I skal ikke sige... Du skal ikke gøre, hvad du... I skal ikke... Nej, ikke gør det. Nej. Jo! Skal han ikke have det der ned over sig? Eller op i hovedet? Det er godt for håret. Det er da ikke godt for håret. Det tror jeg i hvert fald ikke på. Ah. Ej, der kommer ikke noget hoved. Nej, Twyla, du har også begået det på bordet. Nej, Twyla. Send for dig. Nej. Nej, Twyla. Hvor kommer ikke med, om du det?
Nej, tak. Så! Ups! Du dufter lidt chili og mayo. Tak, Twilight. Det var en god dessert. Ja, det var Twilight. Og jeg har lavet live, og de synes, flest af dem sagde ja, at Twilight skulle hælde chili mayo ned over mig. Ja, og cola. Og ja, og cola, ja. Ja, så der skete lidt noget. Ja, jeg har fået cola og chili mayo ned over mig. Ja, du dufter godt. Det er også det eneste tidspunkt, du dufter godt. Twilight. Ja, Emma sagde nej. Men Twilight lytter aldrig. Så nu må jeg hellere i bad. Og så går vi over til, at jeg skal spille med Yuba. Fordi jeg tror, jeg livestreamer det imens. Ja. Sådan for dig. Og nu er jeg gået i gang med at redigere den video, I kommer til at se her. Senere, og det var der, hvor jeg var ude at handle og det der, og det er stadig samme dag i dag. Og ja, og så skal jeg spille med Juba, da han er næsten lige kommet hjem. Og så slapper jeg af lige nu og redigerer video, så det går jeg videre med. Så blev det tid til at spille Call of Duty Modern Warfare 2 multiplayer. Og jeg spiller sammen med Kong Jonas, som også blev kaldt for Yuba, som jeg kender rigtig godt, og vi har lavet de der chili spisning og lavet alt muligt sammen. Så det er ham, jeg spiller med. Plus jeg spiller med andre mennesker ude i verden. Og ja, vi kan godt gå i gang, Yuba. Og jeg spiller på PlayStation 5, og der står her nogle daglige challenge. Dræb 3 operator, mens du løber. Dræb, eller 5 operation kill ved mask rifle. Og så er der en respawn to gange ved at bruge tactical insert. Det ved jeg ikke, hvad er, men så jeg glæder mig til at komme i gang og spille lidt med Yuba. Vi bliver nogle par stykker her, kan jeg se. Det skal man jo også. Så jeg håber, vi klarer den. Og vi skal spille den, der hedder Kill Confirm. Og det er en meget lille bane, det her. Eller det er i hvert fald en lille bitte. Jo, den er meget lille. Den er overstået ret hurtigt. Ja! Oh shit, man. Oh no. Oh! Double confirm, man. Oh shit. Ej. Oh my. Oh. God. Ej. Så ram dog. Oh my god, man. Kan man ikke ramme? Oh. Hvad sker der? Ej. Nu. Oh shit. Ej. Okay. Oh shit! Ej! Oh my god! Jeg blev helt forvirret! Ej! Forkerte våben!
Oh my god, hold da kævle, mand. Oh my god, det er jo helt, det er helt kaos det her. Kæft, det er kaos. Når det er sådan en lille bane, så er det bare ren kaos. Ram dog! Åh! Kæft, man, det er jo helt... Åh, oh, shit! Ja, åh! Oh. Hold kæft, mand! Ja, fair, jeg ved det godt! Oh my god, come on, mand! Ej! Åh! Oh. Ej! Oh my god, det er helt kaos, det er helt kaos, det her! Ej, når ikke at lave en skid her. Hold kæft, mand. Nu, og så. Kraftedme. Nej, bagved dig, din. Hold op, man. Kæft, det var kaos. Så nu er jeg ude og hente en solovand, og vi er klar til at spille runde 2, som er Juba. Og jeg har ordnet lidt med min våben og sådan ting, og ordnet det daily challenge. Åh, jamen det plejede vi at hygge os med, også med Team Deathmatch. Ja, det er så rigtigt. Ja, det tror jeg. Okay. Ej. Pas nu på. Og det skal jeg selv sige. Kæft, mand. Oh my god. Hør nu på, Juba. Ja, selvfølgelig. Det går man bare rundt om. Shit. Hold da, magle. Ej. Oh my god. Hold op. Ah, pfff. Ah, ram. Du var fandme op på tide. Ah, sæt. Go mail. Oh my second mate. Hvad laver jeg? Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video, for den er rigtig, rigtig lang, kan jeg se. Og jeg vil slutte af ret hurtigt, fordi at, klokken er 1:18, og jeg skal tidligere op klokken 8, eller op klokken 7. Og jeg har redigeret rigtig meget. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive delt af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.